Hallå, hallå mina kära fiskevänner och alla ni som älskar att vara ute vid vattnet. Varmt välkomna till en rykande färsk fiskeprognos för 21 oktober 2025. Jag heter som vanligt er vän och fiskexpert och idag ska vi dyka ner i förutsättningarna för en riktig höstfisketur. Är ni redo att avslöja hemligheterna bakom höstnappet? Den här dagen bjuder på intressanta utmaningar som vi ska bemästra tillsammans. Först ut har vi vår kära gädda, höstens rovdjurskung. Under denna tid på året, med vattentemperaturer som sjunker till mellan 6 och 10 grader Celsius i många sjöar, kommer gäddan att söka sig till djupare branter och strukturer där den kan hitta betesfisk som samlas för att övervintra. Leta efter övergångar mellan djupt och grunt, gamla vasskanter eller nedsänkta träd. Mitt råd är att använda större jiggar eller wobblers som imiterar större betesfisk. Fiska det långsamt. Färger som guld, silver eller naturliga betesfiskimitationer brukar fungera bra. Prova gärna en jerkbait för att locka fram de riktigt stora individerna. Men kom ihåg att fiska den med längre pauser för att trigga tröga gäddor. När det kommer till abborren, våra randiga kämpe, så kommer den att samlas i stim på djupare områden, ofta nära bottenstrukturer som stenrösen eller gamla grynnor. Vattentemperaturen, som nu ligger på mellan 6 och 10 grader i insjöar, gör att abborren blir lite segare, men fortfarande huggvillig om du hittar stimmet. Använd små jiggar på lätta jiggskallar, vertikalfiske med balanspirkar eller bottenmete med mask kan vara otroligt effektivt. Min lilla hemlighet är att testa en liten träkrok agnad med räka under en balanspirk. Det kan göra underverk. Och för gösen, denna mystiska skönhet, är kvälls- och nattfisket ofta det bästa under hösten. Säger en strömmelska, så let äter den i sund, runt åder och langs bratte fjällvaggar, där strömmen fører med sig småfisk och byte. Bruk gärna kystmejdestang med makrellbitar, eller en let slukstang med en blank sillesluk eller gäck. Sejen är en fighter, så gör dig klar för en morsom kamp. Och så, mine vänner, kommer vi till torsken. Torsk är tillgänglig langs kysten hela året, men här är det en viktig upplysning. Fra och med 1. oktober 2025 är det infört nya regler för fritidsfiske i Oslofjorden. Dette betyder totalforbud mot torskefiske i Oslofjorden hele året. Hvis du fisker udenfor Oslofjorden, er torsken fortsat en god kandidat. Se efter den på bunden, gerne langs dybere kanter og skjær. Brug pilk, jæger eller agn som rækker og sild. Lad os nu se på de forventede forholdene for 21. oktober. Vejret. For 21. oktober 2025 forventer vi kalde forhold med snøbyger, specielt i indlandet. Temperaturen vil ligge rundt et varmegrad på dagtid, og luftfugtigheden vil være høj, rundt 94%. Generelt for Norge, i slutningen af oktober, ligger dagtemperaturerne mellem 3 og 9 grader Celsius, med hyppig nedbør og vind. Lufttrykket er forventet at være variabelt, rundt 1009 hektopascal. Et lavt og faldende tryk kan ofte gøre fisken mindre bidevillig, da den trækker dybere. Snøbyggene og den kalde vinden vil nok bidrage til, at fisken søger dybere og varmere vandmasser. Vandtemperaturen. Vandet er på vej nedover i temperatur over hele Norge. I kystnære områder kan vi forvente vandtemperaturer mellem 8 og 15 grader Celsius, mens indlands ferskvand vil være betydeligt kaldere, ofte ned mod 5 til 8 grader. Kuldere vand betyder, at fisken bliver mindre aktiv og trænger mindre mat. Den vil spare energi, og derfor må du fiske sagtere og præsentere agnet mere præcist. Månefasen. 21. oktober 2025 er en ny måne,
Vinden vil være fra vest eller sydvest, noget som kan skabe lidt bevægelse i vandet og aktivere fisken. Vandtemperaturen i de danske farvande ligger på rundt 11 til 13 grader Celsius. Denne køligere temperaturen gør fisken mere energisk i jagten på mat, da de ved, at vinteren nærmer sig. De trækker gerne mod dybere vand for stabilitet, men kommer også ind på grundere områder for at spise. Dagen i dag, den 21. oktober, er også en nymånedag. Nymånefasen er traditionelt set forbundet med varierende, men ofte god fiskaktivitet, specielt for rovfisk. Nogen sværger til, at den mørke måne gør fisken mere aggressiv i jagten på mat. Denne fasen giver ofte et dyk i trykket efter fuldmåne, og når trykket stabiliserer sig rundt nymåne, kan det udløse en god bitteperiode. Baseret på alle disse faktorer, det milde regnvejret, stabile trykket, den faldende vandtemperaturen og nymånefasen, forventer jeg en nok god til middels fiskeaktivitet i dag. Regnet vil dæmpe lyset og give rovfisken en fordel, mens den køligere vandtemperaturen holder dem aktive. Fokuser på gedde, abbor, sjøørred og kysttorsk. Afslutning. Så, mine venner, pak regntøjet og fiskestangen. Dagen i dag byder på gode chancer til at krokke drømmefisken. Husk at fiske aktivt, prøv forskellige dybder og arven, og ikke mindst, nyt den danske høstnaturen. Jeg ønsker der skidt fiske, eller som vi siger her i Danmark, knæk og bræk, som betyder knæk og bræk. Men på en god måde selvfølgelig. Har der nogen gang oplevet en overraskende god fiskedag under nymåne, eller har der nogen specifikke arven, som fungerer ekstra bra for der i oktober? Del gerne deres tanker og erfaringer i kommentarfeltet nedenfor. Og hvis du likte videoen, giv mig en tommel op og abonner på kanalen for flere fisketips og prognoser. Vi ses ved vandet. Laks. Selvom højsæsonen for laks er over, er det fortsat muligt at træffe på vandrende laks i de sørlige grønlandske farvande, specielt i fjordmundingene og nær Elveås. Laksen jagter aktivt, så en spindestang med mellemstore skærslukker eller wobbler, som imiterer lodde eller anden småfisk, kan være effektivt. Siden vandet er kaldt, vil fisken være mere fokuseret på energirig føde. Fiske tidligt om morgenen eller sent på eftermiddagen kan give resultater, da laksen ofte er mest aktiv i skumringen. Torsk. Torsken søger også dybere vand, når temperaturerne falder, men den er en glimrende udfordrer for dem, som fisker fra land, specielt den såkaldte fjordtorsken. Se efter dybere partier, nær bratte klipper eller bundstrukturer i fjordene. Avnfiske er kongen her, venner. Brug naturligt avn som rækker, småfisk eller markfisket langs bunden med et klassisk bundmejdeopsæt. Torskens barbeller under haken er følsomme for duft og bevægelse langs bunden, så lad avnet ligge en stund og forflyt det sagte. Nå til den teoretiske basen. Hvorfor vil fisken opføre sig slik? Vejret. For den 21. oktober 2025 er prognosen for Grønland, specifikt Nuuk-området, let regn og snøbyger på dagtid, med øgende chance for snøbyger om natten. Temperaturen vil ligge mellem 2 og 3 grader Celsius på dagtid, og rundt 1 grad minus Celsius om natten. Fugtigheden vil være rundt 80%. Atmosfærisk tryk vil ligge rundt 1000 og 8 millibar, noget som er relativt stabilt for årstiden. Moderate vinder kan forventes. Disse forholdene, med faldende temperaturer og nedbør, betyder, at fisken bliver mere passiv og søger dybere, mere stabile vandlag. En liten trykændring kan likevel aktivere fisken kortvarigt. Vandtemperatur. Vandtemperaturen i fjordene rundt Nuuk vil ligge på rundt 1-2 grader Celsius, med en tendens til langsomt fald. Når vandet bliver så koldt, bliver fiskens metabolisme langsommere. Giv gerne en tommel op, hvis det er likt denne prognosen. Abonner på kanalen,
min for flere tips og tricks. Og vigtigst af alt, fortæl mig i kommentarfeltet under. Hvad er dine bedste tips for fiske i koldt vejr? Og hvilke fangster drømmer du om i oktober? 9 hæl og 3 skål for en fantastisk fiskedag. Vi ses ved vandet, eller her på kanalen.